ultralight. Hvad fanden er det? Der er nogen, som har gjort, har været opmærksom på, at jeg har gået sådan rimelig meget op i at prøve at vægtoptimere de forskellige ting, jeg skal med på turen. Og det kan man sige, at det er en del af den her ultralight tankegang, hvor man gør det så lidt som overhovedet muligt, men stadig forsøger at gøre det komfortabelt. Det kan man sige, der er også nogen, der vælger at gå på kompromis, bare så lidt som overhovedet muligt og ikke komfortabelt. Ultralight er per definition, der snakker man selvfølgelig om amerikanske stater, eller termer omkring det her med at være under 10 pund. Er ingenting, det er omkring lige underkanten af 5 kilogram. Gode danske kilogram, alt inklusiv. Det er ikke der, jeg er nede. Så snakker man om lighter, er måske ikke sådan en lighter, men bare det er måske 20 pund. Det er ikke så vigtigt, om det er 10 eller 20. Man kan sige, det der er vigtigt, det er egentlig helt den her tankegang at sige, jamen har jeg behov for det her stykke udstyr? Og hvor meget skal det her udstyr kunne? Har jeg behov for en sabel, der er så lang? Eller har jeg behov for en kniv, der er så lang? Kan den klare de samme formål, og har jeg behov for det? Fordi man har en tendens til at måske at pakke sin pack your fears. Det er skide godt, det er dansk. Hvor man tager alle ting med, man skal forberede på enhver som helst, hvilken som helst situation. Og det skal jeg ikke. Jeg skal forberede på de mest grælde situation, og så skal jeg kun i god sådan overleve, indtil jeg kommer ind til næste by. Så der er ikke, det er klart, falder jeg og brækker nakken. Det har jeg sgu nok ikke noget, der kan håndtere, uanset hvad. Men får jeg et ordentligt snitsår, skal jeg selvfølgelig kunne klare det. Jeg skal kunne lave noget førstehjælp, og så videre, og så videre. Jeg skal kunne gemme mig i forhold til vind og vejr. Jeg skal have tøj på at kunne holde varme, og så videre. Så de her ting, det går ud på. Og så er det egentlig om at få det optimale ud af det. Jeg startede med en rygsæk, som en Macpack, New Zealand's mærke, som jeg har haft med på en del ture. Gammel, god rygsæk, solid, ikke slidt ned, ikke noget galt med den. En plus 3 kilo, 3,5. Bare for stor og tung. Og så valgte jeg at købe en fed Osprey. Der var jeg sgu nok lige for hurtigt ud. Det var inden, at jeg begyndte på den her ultralight tankegang. Sidder skide godt, rigtig lækker. Vejer lige, man kan lige optimere den lidt, kan man lige få den ned om 2 kilo. Men i den proces, jeg har været undervejs, jamen, så er min rygsæk gået fra lige under 2 kilo til under 700 gram. Mit fodtøj er gået fra 1,5 kilo, sådan er det han US 13, til omkring 1,5 kilo per støvle, til omkring 1000 gram, så at sige, det, der er lige røget 2 kilo der. Så hele vejen rundt er de her ting blevet optimeret. Og så er det selvfølgelig, jamen jeg kunne også vælge at gå et par Vivo Barefoot helt tynde flade sko. Det ville være for ultralight til mig. Der ville jeg komme hjem efter cirka 28 minutter, skrigende med ondt i mine akillessener og ondt i mine fødder. Det er jeg simpelthen ikke stærk nok til. Så det er selvfølgelig også at kende sin egen begrænsning, og det finder jeg også ud undervejs. Så ultralight, kan man sige, der. Det her er kun være ultralight i nogens optik. En fin gave, det er sten, som jeg har fået af mine logebrødre, som mente, at jeg var lige, at de mente, at jeg havde pakket så lidt, så sådan en her skulle jeg da med. Så tak for det. Not ultralight. Sådan en bog her. Skide fed. Købt. Den har jeg ikke med. Hvad fanden gør jeg så? Jamen, jeg har lagt den på telefonen. Men så kommer selvfølgelig nogle positive ioner på min telefon, så nu vejer det lidt mere, men det må jeg tage med. Kræver noget.